Hej. I den her video her, der vil jeg vise dig, hvordan du bliver en faglig autoritet på dit felt og styrker dit personlige brand. Mit navn det er Morten Vium. Jeg driver konsulentvirksomheden Vium Media, hvor vi udelukkende arbejder med LinkedIn-strategi. Det at være en faglig autoritet på sit felt og have et stærkt personligt brand, det hedder også i international sammenhæng at være en thought leader. Og det vil jeg gerne vise dig, hvordan du bliver. Hvis vi hopper over på LinkedIn her, så har vi et eksempel på en thought leader, nemlig den kendte erhvervsmand Lars Kolind. Han har jo en del bøger på banen, men det han også gør i dag nu, for at støtte op om den her faglige autoritet, som han har bygget op over tid, det er, at han udgiver indlæg på LinkedIn. Og dem kan vi se på hans profil her. Og det han gør, det er, at han simpelthen skriver artikler. Så prøv at klikke på en af dem. Så kan vi se, at han er over og finde et billede, han sætter på sin artikel, laver en overskrift, og så laver han selvfølgelig også en tekst, hvor han fortæller noget om, hvad det er, han går og tænker, fortæller en historie, eller han giver nogle tips og gode råd. Og de her artikler, dem er der altså nogen, der kommenterer på, deler i deres netværk, og på den her måde, der får han altså noget eksponering, både sit eget netværk, men også ud over hans eget netværk. Det, at han deler den her slags artikler og tips og tanker, det er altså med til hele tiden at fastholde hans position som faglig autoritet på sit felt. Og du kan gøre præcis det samme. Hvis du går ud på startsiden på LinkedIn, så har du også her knappen, der hedder kom med et indlæg. Klikker man på den, jamen så kommer du over i det her interface, hvor du kan lave dine egne artikler, sætte et billede på, skrive en overskrift og skrive dine tekster. Så hvis du gerne vil være en faglig autoritet på dit felt og styrke dit personlige brand, jamen så brug LinkedIn's indlægsfunktion til at dele rundhåndet ud af din viden.